uden kraft og krudt, hvor røverne går ud på rovskøn, det er strengt forbudt. Men prøver de at røve mig, så råber jeg, kom an! Og giver dem en på kassen og en endefuld per mand. Vi lister os forsigtigt frem, når vi skal ud og røve. En dame tager vi med os hjem, for det kan vi behøve. Og hun skal gøre fint i stand og lave mad til alle mand. Ja, godt vil vi have det, så længe vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Og hun skal vaske løvens tær og ordne vores sager. Og hun skal stege flæskesvær, og hun skal bage kager. Og hun skal være havemand og hente øl og sodavand. For nu skal vi være så dogne vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Hvor er nu min sok? Hvor er nu min stok? Hvor er spilledåsen, som kan spille mallebrok? Og hvor er Jespers hat? Hvor er Kaspers kat, som fik 25 killinger forleden nat? Jeg er sikker på, jeg havde den i går. Hvor er kop og krus? Hvor er skrå og snus? Hvor er bøjlen, hvor er nøglen til det lille hus? Hvor er måtterne og kalotterne? Hvor er fælden, som vi satte op for rotterne? Jeg er sikker på, jeg havde den i går. Og fy og frøj, og hvilket roderi. Her er så ægelt og beskidt som i en svinestil. Men nu skal Jesper hænge i og gøre pænt i stand. Og siden kan han komme ud og hjælpe Jonathan. Nej, at vaske så godt, det er slet ikke godt. Børsten er redsom og vandet er så vådt. Skrubbe og børste og sæbe, vand